tager ud fra land, således at man ikke bruger en hel masse penge på at forsøge at redde folk, når det allerede er for sent. Men nu hørte vi jo, at regeringen siger, at de afrikanske lande, de må også selv gå ind og tage ansvaret. Hvordan ser de på det på det afrikanske kontinent? Der er det sådan, at man ikke rigtig føler, at de har et ansvar. Altså fra den libyske side føler de ikke, at det er deres ansvar, de står i den her situation. Det var NATO, der fjernede Gaddafi, og nu er landet mere eller mindre i kaos, så flygtningen kan strømme ind over grænserne. Og derudover, så har man også den holdning, at den afrikanske union jo var imod den invasion. De var imod, at man fra NATO's side bombede fra luften. De var imod, at man forsøgte at fjerne Gaddafi på den måde. Så de føler heller ikke, at de har et ansvar. De føler, at det er de europæiske lande og den vestlige verdens ansvar det her. Og imens at de synes det, ja, så fortsætter de altså deres arbejde her midt ude på Middelhavet. Vi har nu været afsted i et par timer indtil videre. Har de jo kun fundet en fiskerbåd uden flygtninge, men de fortsætter altså søgningen efter bådflygtninge. Lød det altså fra Rasmus Tantholdt midt på Middelhavet, og så skal vi se på dagens øvrige nyheder. Realkreditinstitutternes gebyrer bare stiger og stiger, og nu har boligejerne snart